Hej. Hvor det står herfra. Hej, jeg hedder Majbrit. Hej, jeg hedder Maria. Og vi er Emma og Ems. Ja. Vi er nye her på YouTube, så ja, vi skal ikke sige så meget. Og vi skal sige for min lillebror og hans ven, at I skulle sige abonnere. Deres kanal, og den hedder Nego og Rasser. Ja, Nego og Ras hedder så. Og så, ja, Nego og Ras hedder den, hvis I ville det. Men det var bare det, vi ville nu. Så, hej. Nej, Hvad så? du glemte noget. Hvad? Hvad tema skal det være? Skal det være fjolletema, eller et muligt andet tema? Vi laver et nyt tema hver uge, okay? Farvel.